Ja. Er vi nødt til at tage spanden fra dig, for at du holder op eller hvad? Synes vi, det er så godt for dig. Nå, okay, så det er min tur, hvis jeg tager spanden. Okay, jeg tager spanden. Det kan jeg godt, ja, det gør jeg. Thank you.